Hej. Hej. Godt at se dig. Hej Jesper. Hej. Alt vel? Ja. Sådan. Tak fordi du måtte komme. Jeg gider ikke at tænke på alt det negative. Altså, nu går jeg jo i 10. klasse, og man kan jo se på de andre. Det er jo sådan nogle almindelige teenager, som selvfølgelig er jeg også det, men der er sådan, der er lidt med højden og lidt med kræfteren og alt sådan noget. På en måde har jeg nogle problemer, men... Du ser det ikke som problemer? Nej, nej. Du er aldrig ked af det, altså helt ærligt, når du er helt alene. Nej, ja. Men vil du nogle gange ønske, at du var ligesom alle de andre? Nej. At jo ældre man bliver, jo mere tror jeg, at folk forstår det her. Mm. Fordi at, ikke fordi de hører så meget af det, men bare det med, at man bliver klogere, når man kommer op i alderen og sådan. Mm. Altså jeg synes virkelig, jeg har været privilegeret i mit liv med mange fantastiske, utrolige, specielle, intelligente, morsomme og positive mennesker i mit liv. Men Jesper, han slår dem alle. Det er en lille mand med en lille fod, men til gengæld et kæmpe fodaftryk. Jesper har virkelig gjort indtryk hele vejen igennem, og selvfølgelig så vidste jeg godt, for jeg har set Jesper i fjernsynet, at han er positiv og lys i sindet, men at møde det livsstykke, som Jesper i virkeligheden er, det slår det hele. Og jeg vil sige, den måde Jesper tænker, den måde Jesper lever sit liv på, det Jesper fortæller, altså, det kunne jeg bare lære så fantastisk meget af. Der er ikke andre, der ved mere end den her sygdom end mig selv, fordi at det er mig, der er opvokset med den, og det er mig, som har den, har den og vil altid have den, tror jeg.